Hvad er en fødselsdepression? En fødselsdepression, det er en reaktion, som vi kan opleve, når vi har fået barn. Men lige først vil jeg godt sige, at vi bruger ikke betegnelsen fødselsdepression sådan generelt til alle de her forskellige reaktioner, fordi det er en dårlig betegnelse. Allerede i 1997, der begyndte vi at introducere et nyt begreb her på instituttet, som hedder efterfødselsreaktioner. Og det synes vi er en meget, meget bedre betegnelse på den måde, at det dækker de forskellige reaktioner, som vi rent faktisk ser. Altså en tredjedel af reaktionerne cirka er fødselsdepression, hvor man virkelig får en depression. Og så har vi en hel masse fysiske symptomer, som kan være, at man har ondt i kroppen et eller andet sted, eller man ikke rigtig sådan, at man er for træt, og der kan være sådan forskellige symptomer. Og så kan der være tankemæssige forstyrrelser også, og der kan være angstreaktioner. Og hvis vi nøjes med at kalde det for en fødselsdepression, så alle de kvinder, der så har de andre reaktioner, de kan ikke rigtig finde ud af at identificere sig med den diagnose. Og det sidste problem, der er i det med at kalde det en fødselsdepression, det er, at det bliver nemmere sådan set at ty til medicinsk behandling. Og det er vi ikke så helt glade for, fordi vi synes, der er andre metoder til at behandle de reaktioner, vi ser.